Yes, velkommen tilbage og forfra igen. Jeg vil uploade en masse video. Jeg har været i Lidl og sælge flasker og købt 2 cola. Og vil jeg uploade det video. Du smider den sædel ud her. Klokken er 5. Det er super flot vejr derude. Og nærmest som en sommerdag. Nej, jeg begynder at råde med det der, jeg tænkte på at eksportere med, om man kan lune mad på sådan et fyrfadslys. Jeg kan sikkert bruge mit komfur og køleskab. Så jeg har ikke tænkt mig at betale 5.000 kroner i kvartalet strøm eller noget andet helt vanvittigt. Mit strøm er stedet til 23, jeg bruger næsten ikke noget strøm. Så jeg har kun det her køleskab og fryser tændt, og så har jeg min computer. Så jeg kan starte med at slukke køleskab og fryser. Så begynder jeg ikke at hive stikket ud, men jeg tror det er nemmere. Jeg tror ikke bare man kan skrue ned. Man skal slukke for, at man skal hive det. Den her skal hives ud af stikkontakten. Man skal trække, gør man så der. Det er så nok den stikkontakt der er der. Jeg skal ikke begynde at eksperimentere den der, begynder ikke at hive den sidder på den anden, begynder ikke at hive hele komfuret ud på gulvet. Den har heller gjort rent bag i 10 år. Så jeg tror ikke, at komfuret bruger ikke noget strøm, når der er slukket, så den bruger ikke noget standby strøm. Ej, jeg gider altså ikke betale 1000 kroner om måneden for at have køleskab og en fryser kørende. Hvis min elregning stiger til langt over 3.000 kroner. Så jeg på den side, jeg slukker altså ikke på strømmen her. Jeg skal ikke sidde her, jeg skal også have bruge min computer hver dag. Oplade min kamera og sådan. Så skulle jeg have sådan en, jeg skulle have sådan en stor powerbank med nogle solcellepaneler ude på min altan. Så man kan også have sådan en 12 volts køleboks, en god en. Så man, hvis man lige har handlet, og man lige kan sætte og lige tænde for den, og lige køle ned et par timer, indtil man skal lave mad og drikke, køber en liter mælk eller sådan. Og lige putte et par kolde cola i og så. Altså bare lige køre et par timer, kan man så ikke køre døgnet rundt jo. Så hvis man lige køber noget og kan have noget kød, kan man købe. Et par krakket kød og have lidt mere for timer, indtil man skal lave aftensmål. Hvis man har sådan en 12 volts køleboks, man kan sætte til sådan en powerbank. Så skal man jo så have en, der bruger meget lidt strøm. Så skal man have sådan en lavstrøms energi. Outwell, de har snog der. Det har de, men om de ligefrem skriver, hvor meget kilowatt de bruger i timen. Det er sådan en, der er super økonomisk, hvis det skal være på sådan en powerbank. Men det har de også. De har sådan nogle specielt energivenlige køleboks. Og nogle af dem, der også fryser, men det koster selvfølgelig meget mere. Ja, man kan bruge sådan en for 2-3.000, sådan en 5 volts køleboks. Nu kan jeg ikke få fat i dag. Nu driller de alle de her gurker her. Og det er jo ikke gurker, det er jo så både bedre. Jeg kan ikke få dem op i dag. De svømmer rundt. Må lige hælde noget væske ud. Driller mig der. Yes, jeg ved ikke. Jeg kan ikke få dem op i dag. Så kan vi ikke gøre mere af det. Der kom lige et stykke. Skal vi smide det nu? Skal ikke sprøjte for meget rundt med det der agurkes. Det er agurke, jeg begynder at sige agurke, det er rødbeder. Rødbeder, saft, det misfarver og alting. Tøj og bordplader og så. Så skal jeg også købe mere af det der. Så den der pesto her, det smager godt, det er sådan noget ostagtigt. Med sådan noget grønt hakket eller andet snask i, og lidt olie og sådan noget. Det smager faktisk rigtig godt. På bare pastaskruer, så skulle man kunne koge pastaskruer på en eller anden måde. Eller ris.
det er pas bedst til pastorskor. Skal jeg have noget mere rugbrød op? Jeg har rugbrødet lægget lidt over mit fryser. Smid det ikke ud lige nu. Jeg skal tilbage i fryseren den her. Så. Og tage en eller anden bolle op. Skal være noget, skal være noget brød i fryseren hele tiden, eller et køleskab. Men altså sådan noget rugbrød, toastbrød, høst, man altså ikke at have på køl. Og boller, friske boller så. Og knækbrød og syltetøj skal ikke være på køl, og sådan nogle makrel, dåser makrel og torskeroven og sådan noget. Man kan også få sådan lidt leverpostej, der er sådan lidt dåsemad. Og pålæg, som man også har. Jeg tror også godt. Jeg tror godt man kunne have. Hvad så nu spise nu med rode med det her? Lige om lidt. Jeg tror godt man kunne have en ost. Ost er nok ikke så vigtigt at købe. Det kan man godt lide. Jeg skal egentlig lægge den nogle timer. Må lige at tørre. Jeg skal lige spise først og forsøge at spise. Skal lige lidt højere op og stå på et eller andet. Når jeg har læst noget på Danmarks Radio, der er nogen, der prøver at være også som et fyrfærdslys. Så putter de to mursten og så fyrfærdslys imellem, og så sådan nogle to urtepotter. Og så bruger de til at varme op i stuen. Så de der lære urtepotter bliver varmet op. Altså sådan en fyrfærdslys koster 50 øre. 10 af dem er jo 5 kroner. Det er lige så meget som en kilowatt, så 10 fyrfærdslys kan brænde 40 timer, kan brænde nærmest 2 dage. Og man er selvfølgelig ikke sådan noget tændt, når man sover om natten, jo. Men det må man lige prøve, må man lige få fat i som to sådan nogle lære urtepotter. Ja, så to murter skal bare ligge imellem et eller andet. Skal ligge imellem noget, der ikke kan brænde. Thank you.
Nej, så det er jo strålingsvarmen for det der lær. Lad os lige få ryddet det op og vaske af. Nu er min computer lukket. Og vi har uploadet min gennemvideo. Så er det også fordi det er så varmt i min stue. Så lad os lige få styr på det her først. Og det er ved at uploade, så må jeg lige rode med computeren lidt. Det er der nogen, der gør i England, de lukker deres køleskab og fryser så. Helt en om dagen, det kan være deres mad rønner. Det er for dage og børnene til syge og så. Jeg tænkte bare at lukke helt for det, 100%. Luft for køleskab og fryser op. Så det er med at bruge mit konkurs, det prøver jeg at lave pomfritter og så. Så er det godt købe sådan en frost pizza en gang imellem. Yes, ellers vil jeg sætte TV-avisen om lidt. Mit dag er jo så gået. Jeg vil godt køre noget mere American Truck som dag, som nu det er jo. Klokken er ved at være 6:30 snart, om en halv time. Og 6:30 snart. Så inden jeg er færdig med det her, så går der jo en halv time. Inden jeg er færdig med upload og sådan. Så med mine YouTube-penge kom i går over penge fra Kaskredit. Og så har jeg også gemt 5.000. Så man må bare gemme og glemme de penge, for de penge er jo brugt jo mange gange. Det var jo ikke engang nok, men når så havde 30.000 kroner, var det jo så også brugt. Eller 40.000 eller 50.000, de er jo brugt pengene på til gaver så. Så selvom jeg havde 50.000, så er der ikke nok til at betale noget mit gæld. Så de er jo så lige meget, hvad meget jeg sparer op nu, så er de jo sådan set brugte. Så jeg er nødt til at spare nogle penge op nu, når der er det der kæmpe inflation også. Hvis jeg på en måde jeg mister min bolig eller et andet, så hvis jeg bliver boligløs, mens jeg har måske 20.000 kroner i banken, så har jeg altså penge til mad nærmest helt over for Lille. Så det er også det, jeg prøver at finde ud af, og hvordan man kan lave mad som uden strøm og sådan noget. Som hjemløs kan man også. Man kan luge mad på sådan noget her, som hjemløs, så en gryde, en lille gryde der. Den skal ikke bedre end det, men det er hvad jeg har nu. Så, og så bruge sådan nogle fyrfandslys, man kan godt have. Sådan et pose fyrfandslys. Jeg skal også mere drikke nu, men vi har ikke mere tid nu, fordi vi er ved at nærme os 15 minutter. Så jeg ved ikke, jeg kan nå helt op på 20 sekunder, det kan jeg nok. Så vi vil lige uploade det her færdigt. Så må jeg lige hvile mig. Jeg bliver jo stresset af det her. Yes, vi har 10 sekunder. Vi stopper videoen. Jeg skal lige have tændt den her igen her. Sådan der.